Vi har fået masser af regn i nat her i Hosterhaven. Og nu har jeg besluttet mig for, at jeg vil en tur ned i skoven, fordi jeg vil gerne vise jer noget hernede. Det er jo sådan, at når I køber planter hos mig online eller i vores plantesalg, så er det jo ikke altid, at den plante, du får med hjem, eller den plante, du får leveret, det ligner den, som du faktisk har set. For eksempel i vores have eller på vores hjemmeside. Men det er jo fordi, at det er en lille, ny plante. Og jeg vil gerne give jer et par eksempler i dag, og det er blandt andet den her Ivory Coast. Ivory Coast står rigtig flot hernede i haven. Men jeg vil godt lige vise jer forskellen på, hvad det rent faktisk er for en plante, du får hjem, og hvad det er, at der venter dig, hvis bare du har masser af tålmodighed. Blandt andet Ivory Coast står her. Nu er der sådan lige lidt meget sol på, så jeg vil lige prøve at gå om i skyggen. Det her, det er sådan, den ser ud, når den er voksen. Og vil jeg lige prøve, jeg har nemlig lige taget en lille plante med hernede, så du kan se, hvad det er for en plante, du får med posten eller her i vores plantesalg. Og prøv lige at se her. Det er jo lidt anderledes, men det er altså et spørgsmål om tålmodighed med planten, og så får du den her skønhed i stedet for. Nu finder jeg lige et spot mere her i haven, fordi at jeg har lige en mere, jeg gerne vil vise dig. Så kommer jeg ned i stihaven, hvor jeg gerne vil vise jer igen lige det, jeg snakkede om før. Hvordan en hosta kommer til at se ud, når den er voksen. Her har vi en hel række Liberty, men når du kommer om i vores plantesalg, jamen så ser den helt unge Liberty altså sådan her ud. Og du kan jo godt se, at der er jo kæmpe stor forskel på de to planter. Så når du får Liberty hjem til dig med posten, eller du køber den her, jamen så er det, altså det her det bliver til, hvis bare du har tålmodighed. En anden meget smuk hosta, som både hende og jeg vi er ret betaget af, det er Warpaint. Og herinde står Warpaint og rigtig flot. Nu skal jeg lige prøve at gå lidt tættere på, så I kan se, hvordan bladene ser ud med den her chancerende grønne farver. Og nogle af dem bliver faktisk helt lys. Den skal have noget lys for det, men så får du altså også en rigtig flot plante. Og går du over i vores plantesalg, jamen så ser den lille Warpaint altså sådan her ud. Og du kan godt se igen, det her, det er jo slet ikke den hosta, som man egentlig har en formodning om, man får. Så de her par videoer, det er jo faktisk bare lige for at give dig lidt et indblik i, jamen hvad er det lige, der sker, når du ser en lille hosta i et plantesalg, og hvad er det så lige, du får. Nu får jeg lige lov til at komme en lille tur herhenad. Prøv lige at se her. Det står også virkelig flot hernede i stihaven, men vi har jo også fået meget vand. Så vores helt store tilløbsstykke, det er uden tvivl den her række af Liberty, som vi forsøger at æve den ene gang efter den anden.